Hej med jer. Her kommer en lille video, som handler om det kristne menneskesyn. De kristne menneskesyn, for der er i hvert fald 2 forskellige. Og om kristen etik. Det vil sige, handler om forestillingerne om, hvad der er rigtigt og forkert for mennesker at gøre. Primært over for hinanden. Jeg viser jer 9 forskellige slides, og et par gange beder jeg lige om at pause mig en gang, det vil sige pause videoen en gang, og lige kigge på den tekst, der er fremme på det pågældende slide, og lige gøre jer nogle tanker imens. I behøver ikke bruge ret lang tid lige på de der tekster, brug dem bare lige til lige at pause dem, skim dem igennem og tænk, hvad kan jeg bruge de her forskellige begreber, jeg lige har lært? Hvordan kan jeg bruge dem på den pågældende tekst her? Så, I får lige slidesen her. Ja, den var der. Godt. Altså, de kristne menneskesyn og kristen etik kigger vi på nu. Får lige fuld skærm her. Så, grundlæggende kan man sige, at når vi taler om etik, så er der nogle sådan helt principielle problemstillinger. Det handler om, at jeg er mere forpligtet over for det menneske, jeg konkret står overfor, har lige her foran mig, end et menneske på den anden side af jordkloden, uanset om ham på den anden side af jordkloden måske lider mere, eller hvad. Det er et sådan grundlæggende principielt etisk spørgsmål. Ikke? Et andet spørgsmål er, når vi taler om kristen etik, taler vi selvfølgelig om næstekærlighed. Så et grundlæggende spørgsmål kunne være, er næstekærlighed at følge nogle bestemte regler, eller er næstekærlighed det, som man vurderer i en konkret situation, gavner medmennesket bedst? For det behøver ikke altid at være det samme. Sidste sådan principielle spørgsmål kunne handle om, er næstekærlighed en spontan handling i øjeblikket, eller kan det også professionaliseres, det vil sige uddelegeres til nødhjælpsorganisationer eller i politiske programmer, altså nødhjælp eller næstekærlighed kan uddelegeres måske til velfærdsstaten. De 3 spørgsmål munder sig ud i 3 begrebspar, som vi skal bruge, når vi skal tage stilling til en etisk vurdering. Alt det her skal I tænke som en træning i, når vi møder nogen, og det er jo sådan et kildemateriale for vores vedkommende her, men også når I gør det ude i livet, som laver en eller anden form for etisk vurdering. Vi skal bruge nogle flere penge på unge, der mistrives under corona, eller hvad det nu måtte være, så er det nyttigt for at forstå deres argumentation, at man prøver at lure, hvordan forholder de sig til de her 3 begrebspar. Så parerne ligner i virkeligheden de principielle problemstillinger, jeg lige nævnte før. Altså, som udgangspunkt, hvilket menneskesyn har vi? Er mennesket grundlæggende godt, eller er mennesket grundlæggende ondt? Kristendommen kan i virkeligheden sige begge dele. Kommer ind på lige om et øjeblik. Så menneskesynet er det ene begrebspar, kan man sige. Ikke? Så kommer der det her med reglerne. Ligger etikken fast i nogle konkrete regler, eller er der kun sådan nogle lidt mere fluffy normer, som næstekærlighed for eksempel, hvor man altid i en konkret situation må vurdere, hvordan handler jeg næstekærligt lige nu og her? Altså hvor de faste regler ikke findes. Og det tredje begrebspar handler om spørgsmål om, hvad er næstekærlighed egentlig? Og hvem er det, der skal udføre den? Og mod hvem i øvrigt? Godt. I får de 3 par nu. Altså, par nummer 1, handler om menneskesynet. Der er 2 kristne menneskesyn, og de udspringer begge 2 af Bibelen. Begge 2 af kristendom. Der er grundlæggende et positivt og et negativt menneskesyn. Det positive menneskesyn tager sit udgangspunkt i skabelsesberetningen. Altså det her med, at Gud skabte mennesket i sit billede. Det vil sige, at mennesket var grundlæggende godt og med en fri vilje. Den fri vilje kunne mennesket så bruge til at vælge rigtigt eller vælge forkert. Men valget har mennesket altså stadigvæk, siger dem her med det positive menneskesyn, så mennesket kan vælge det gode. Og det forpligter, det at mennesket kan, forpligter faktisk til at det gør det. Så til nu at komme i gang med at vælge det gode, siger de her med det positive menneskesyn. For det kan vi godt. Et eksempel på et positivt menneskesyn ser vi i en af de her salmer af ham her Grundtvig, som har skrevet en meget stor del af salmerne i Folkekirkens salmebog, hvor man blandt andet synger et sted, al livskraft i sjælen er gnist af din ånd. Altså sådan en forståelse af, at en lille smule af Gud blev jo blæst ind i mennesket ved skabelsen, så det er en godhed, som er stadigvæk i mennesket. Så det er det positive menneskesyn.
Det negative menneskesyn tager mere fat i syndefaldsmyten. Altså den der tanke om, mennesket var skabt i Guds billede, men så dummede det sig og faldt. Apropos knækket på vores kvadratrodskurve, ikke? Der hvor det begynder at gå ned ad bakke. Så det negative menneskesyn siger, altså mennesket har arvet en grundlæggende syndighed fra Adam, og kan derfor ikke opfylde buden, altså kraven for Gud, og kan ikke fortjene frelsen. Så hvis mennesket bliver frelst, er det altså på trods af, at det ikke har fortjent det. Så det vil sige som en eller anden form for gratis gave fra Gud, ikke fordi det har opført sig ordentligt så mange gange. Og det menneskesyn ser vi hos Paulus i Det Nye Testamente, ham her, den her missionær, som rejste rundt og oprettede kristne menigheder rundt omkring i hele Romerriget lige i årene efter Kristus. Han siger, det gode jeg vil, det gør jeg ikke, men det onde jeg ikke vil, det gør jeg. Altså, jeg ved godt heroppe, hvad det er, jeg bør gøre, men jeg får det sgu ikke gjort. Jeg bliver ved med at gøre det forkerte. Så det var altså de to kristne menneskesyn, det positive og det negative. Det skal vi bruge noget mere tid på med. Prøv lige at pause mig en gang om et øjeblik, og så prøv at se, om I kan lure, hvilket menneskesyn, der udtrykkes her, og måske om det sådan er helt entydigt. Så pause mig lige, og skim teksten og overvej menneskesyn. Værsgo. Okay, jeg håber, I har pauset mig nu. Eller startet mig igen, må det hedde. Så jeg går lige en tand videre. Så begrebspar B. Kan godt og ondt afgøres i regler, eller må der en konkret vurdering til hver eneste gang? Så det begrebspar, vi kigger på der, det er den biblicistiske, altså regeletik på den ene side, og situationsetikken på den anden side. Den biblicistiske etik siger, der findes nogle entydige handlingsregler, som man kan tage direkte ud fra Bibelen og oversætte til nutiden. Altså, for eksempel det her med, der står jo i Det Gamle Testamente, de 10 bud, at drab, man må ikke slå ihjel. Og så kan man sige, det er altså en regel, som gælder entydigt universelt i enhver situation. Det vil sige, det gælder også, selvom man har et menneske, som lider voldsomt, eller en kvinde er gravid med og ønsker fosteret fjernet efter en voldtægt for eksempel. Så den biblicistiske etik, hvis den fokuserer for eksempel på forbud mod at dræbe, vil sige, drab er no-go, uanset hvad. Overfor det så står situationsetikken. Der siger man, men lad os nu kigge på, hvad der er det rigtige at gøre, det næstekærlige at gøre i den givne situation. Så situationsetikken siger, at der findes ikke nogen konkrete etiske regler, men der findes næstekærlighedsbud. Og hvordan det så skal udleves i praksis, det må man så vurdere i hver enkelt situation. For eksempel, om det vil være nådigt at hjælpe en vidne til at dø. Er det mere næstekærligt i virkeligheden at hjælpe det her stakkels menneske, som lider store smerter ved at dø, frem for bare at overholde budet om ikke at slå ihjel. Så det var den biblicistiske etik over situationsetikken. Og vi har også begge de etikker i Bibelen. Så lige om et øjeblik, så skal I pause mig igen, så skal I lige skimme de her 4 tekster igennem. Der er 2 fra Matthæus evangeliet, 1 fra Lukas evangeliet, og så 1 fra ham her Paulus, som vi lige stødte på før os. Så skim lige de 4 og overvej, er det en biblicistisk regeletik, vi kigger på, eller er det en situationsetik? Måske kan der komme en lille smule hjælp ud fra de der gule overstregninger. Men pause mig en gang og skim dem igennem. Værsgo. Ja, jeg tænker, at I har startet mig igen. Så må det blive. Så går jeg lige videre en gang. Så skal vi videre til det sidste begrebspar. Det handler altså om, hvem skal udføre næstekærligheden, mod hvem og hvordan i øvrigt. Så der har vi de 2 par hedder altså, næstekærlighed er en individuel pligt, overfor tanken om, at næstekærlighed er en social forpligtelse. Så dem, der siger det første, de siger altså, men næstekærlighed er en individuel pligt. Det vil sige, et hvert menneske har til enhver tid pligt til at udøve næstekærlighed over for det menneske, som står lige over for mig lige nu. Så næstekærlighedsbuddet gælder altså i mindre grad over for
for nogen på den anden side af jordkloden, men det gælder for mig lige nu over for dig. Vi ser et eksempel her med, jeg ved ikke om nogen af jer har set det billede, det fik vist en eller anden pris i 2015, men det er i hvert fald en dansk politimand, som står over for en lille pige her, som var en af de flygtninge, som vandrede op igennem Danmark på motorvejene i 2015. Så man kan sige, her er det en til en, menneske til menneske, at han giver hende noget positiv opmærksomhed. Det er et meget hyggeligt billede i virkeligheden, ikke? Nå, men det var det der krav om, når du møder et menneske, der har brug for hjælp, er det din pligt over for det specifikke menneske at udøve næstekærlighed. Overfor den tanke står den her tanke om næstekærligheden som en social forpligtelse. Og der er kravet sådan lidt bredere. Der siger man, at enhver har pligt til at gøre verden til et bedre sted. Det vil sige, at der er mindre fokus på forholdet mellem individer lige nu og her, men et større fokus på at gøre verden til et bedre sted. Og hvordan gør man så det? Så næstekærlighed kan altså udvises også gennem en høj skat. For eksempel, vi betaler en relativt høj skat i Danmark, og det betyder så, at jeg skal ikke nødvendigvis hver dag gå ned og se, om der nu sidder en narkoman, eller en eller anden, der har brug for hjælp nede på min lokale bænk. Jeg har uddelegeret noget af den hjælp til velfærdssamfundet, eller en nødhjælpsorganisation, jeg støtter. Og måske ud fra en tanke om, at så er der nogen, som er bedre til at yde den hjælp, end jeg er, som jeg så støtter til at kunne yde den hjælp. Ikke? Så den her tanke om næstekærlighed som social forpligtelse, der siger man altså, man kan godt professionalisere og uddelegere næstekærligheden i nødhjælpsorganisationer eller en velfærdsstat. Kritikere af den side siger, og så kan du ellers læne dig tilbage og drikke din kaffe latte, bare du har betalt din skat, og så ikke bekymrer dig mere om dem, der har brug for hjælp. Men ikke desto mindre, det er så et par, vi har der. Jeg går lige videre en gang. Så får I lige en lille tekst mere her. Den er skrevet af Marie Krarup, og nogle af jer ved måske, hvem hun er. Men jeg afslører det ikke lige i første omgang her. Men prøv om et øjeblik lige at pause mig en gang, og læs det her lille uddrag af interviewet med Marie Krarup, og overvej, hvordan man kan bruge nogle af de her 3 begrebspar, jeg lige har gennemgået nu, til at forklare, hvordan det er, Marie Krarup her argumenterer for, hvad vi skal gøre med de syriske flygtninge i 2015. Så, I stopper bare videoen her, og læser teksten. Tak for den her gang.